Hej YouTube, i dag, eller hej YouTube, det er COD DK Gamer, og i dag vil jeg så lige vise jer, hvordan man laver et, jitter shot, eller hvad fanden man kalder det. Skyder lige en skud af ud over 1, kan du se, og så trykker du på R1, trekant og L1 på samme tid, og så gør den det her, 2 sekunder, og så gør den det her på kick. Og så er det næsten ligesom det samme som en rapid fire pistol på en måde. Og ja, det er så alt for i dag. Eller ikke alt for i dag, men alt for den her. Ja, okay, glem det. Jeg håber, I gider subscribe, rate og ja, alt det der. Vi ses en anden gang. Hej, hej.